Her har vi et godt tilbud fra Louis Lund. En Aygo Express på en aftale, vi kalder All-inclusive. Der er en udbetaling på 4.995 kroner og en månedlig ydelse på 1.995. Og i ydelsen er der ydelse på et lån, og der er en servicekontrakt over 8 år, og der er en forsikring med til 1.995 kroner per måned. En Aygo Express, den er med tågeforlygter, den er med nogle specielt designede alufælge, der er læderret, der er sædevarmer, en fin touchskærm med bakkamera, Bluetooth, Apple CarPlay. Har man en iPhone eller en telefon med Android, så sætter man en ledning i hernede. Så kommer features og navigationen fra telefonen op her på skærmen. Det eneste, du skal putte på som kunde, det er brændstof. Så kom til Louis Lund i Ribe, Esbjerg, Varde eller Vejen og prøv en Toyota Aygo.